Fuck en bank, mand. Den mest kriminelle bank i Danmark, det må da være Jyske Bank. Ja. Har du konto der? Jeg ved i hvert fald, de samarbejder med Nationalbanken. Ved de ikke, at det her er en bank, der laver dokumentfalsk og bedrageri? Jamen, så må jeg jo hellere gøre dem opmærksom på det. Jeg mener bare, at de har fået 3-4 videoer og mails. Hvem vil arbejde sammen med en bank, der laver dokumentfalsk og bedrageri? Jeg forstår det ikke. Nå, kan I have en god weekend? Hej!